Morgenlyset bryder frem, og kaffen den er klar. Nøglen drejes rundt, og Scandinavian giver et svar. Fra Ålestrup ud til kysten, og hvor en vejen går, er hotel på pletten, præcis som de formår. De passer deres tidsplan, de svigter aldrig mand. De bedste chauffører i hele vores land. For det er de friske drenge og piger fra HTL. De ruller over asfalten og klarer det så vildt og vel. Med smilet i orden og foden på speederen ned. HTL Transport leverer med stil og kvalitet. HTL Transport, HTL Transport. Lasten den er sikret, og ruten den er lagt. De styrer de store biler med sikkerhed og magt. Hils på landevejen, giv et dyt og et vink, når HTL suser forbi. I et enkelt blink. Der er intet stop, og intet vejr er for gråt, når de friske chauffører gør arbejdet godt. For det er de friske drenge og piger fra HTL. De ruller over asfalten og klarer det så vildt og vel. Med smilet i orden og foden på speederen ned. HTL Transport leverer med stil og kvalitet. HTL